Da vi blev første bådejer her for knap 1,5 år siden, var der mange nye ting, man skulle lære. Og en af de ting, som jeg i hvert fald fandt ud af, ud over brændstof, også er en ressource, som er begrænset, så er det selvfølgelig sådan noget som strøm på batterierne, som er ekstremt vigtigt. Så jeg gik i gang med at søge på sådan noget batteriovervågning, og fandt mange forskellige typer, og synes ikke rigtigt, at de var implementerbare nok. Så kommer jeg forbi InTouch-systemet og ser, at ud over batteriovervågning, så havde det nogle andre funktioner, som sagde, det må jeg simpelthen se lidt nærmere på. Båden er en Sea Ray 268 Sundance fra 1988, så det er klart, den bærer præg af signaler. Og selvfølgelig ren instrumenteringen, så bærer den meget præg af det. Vi havde et stort panel med en masse kontakter, som var for bådens fødseldag. Men det var de gamle kontakter med sikringsgrupper inde bagved, og så et samlet sikringspanel. Der var et rent spaghetti, vil jeg sige. Fordi der gik mange ledninger på kryds og tværs, og det var simpelthen et spørgsmål om at få sig et overblik, for det var alle de kabler, vi skulle have flyttet ned til de digitale sikringsgrupper dernede, til det nye system her. Så det var meget med at mærke op, simpelthen at sige, at den her kontakt, det var til vandpumpen, jamen så markerer man den op og får ført de ledninger ned og sat den på den switch, og sådan tog vi det sådan stille og roligt en for en. Vi går ned under i køkken nu, og vi er gået ind på vores toilet, hvor vi har vores sikringsgruppe siddende herinde bag det her lille panel, som sidder på bagsiden af vores styrepult. Og der har vi så fået udskiftet de gamle sikringsgrupper med de nye digitale sikringsswitche. Hver en af de her har en funktion oppe i panelet, som jeg kan programmere med det, jeg selv vil kalde den. Det her med batteriovervågning, det var en ting, og det kunne man starte ud med, og så er systemet, fandt jeg ud af, så fleksibelt, at det kan du bare udvide med tiden. Når jeg nu på senere tidspunkt gerne vil have nogle flere funktioner på, måske flytte noget navigationslys ned på, jamen så køber man blot ekstra af de her sikringsgrupper og monterer fast på panelet, og det er sådan set det, der skal til. Og det var faktisk meget nemt at få installeret og sætte op. Vi har her selve batteripakkerne, 2 forbrugsbatterier og et startbatteri, som er sat op med nogle sensorer her på hvert batteri, som bliver samlet op i en junction box op, og de data bliver så ført videre via det her masterkabel, som ligger hele vejen rundt om, og sender data videre op i skærmen deroppe. Og der har vi så kun den her ene kabel, som går hernede under, fra selve panelet og så ned til den næste boks, der samler dataerne hernede. Jamen, før der havde vi en masse kontakter siddende henover her på det gamle panel. Så tog vi det her panel, løsnede det her, vippede det ud, så sad alle de gamle kontakter jo herinde bagved med et hav af kabler. Det var helt utroligt så mange kabler, der faktisk skulle til. Og da vi så får afmonteret det, laver vi en ny plade, sætter panelet på her og monterer det fast igen. Og der har vi så det, som jeg synes, der er ekstra lækkert ved det her system. Det er faktisk, at når vi så tænder de forskellige funktioner op på panelet her, så kan vi samtidig se, hvor mange ampere hver sikringsgruppe bruger. Her har vi batterierne, som jo er den primære årsag til, at vi egentlig valgte InTouch-systemet. Jamen så kan jeg se, at jeg sammenlagt i øjeblikket bruger 5,3 ampere på batteriet, og det giver mig så en indikation af, at jeg kan køre cirka 37 timer. Så hvis det er, at vi ligger for svej, og vi ser, at der bliver trukket lidt for meget strøm, så kan jeg gå ind og se her, og vi for eksempel ved en fejl komme til at tænde for blæseren, hvis man skulle undgå at kunne høre det. Og så kan vi se, at den trækker altså små 4,76 ampere, og derved kan vi slå den fra og så sige, okay, det var den, der trak meget strøm. Jamen, vi har solpaneler på den også, som er et godt tilskud til når man ligger forskellige steder. Og den er jo selvfølgelig også koblet til det nye anlæg, så vi kan se, at når solen skinner, kan vi se, hvor meget den lader med. Selvfølgelig fik vi hjælp til at installere de her InTouch-ting, fordi elektronik på en båd, det er ikke bare for sjov. Så der har vi få rigtig god assistance på det punkt. Men jeg har også gerne selv vil være inde over, for ligesom at sige, at hvis jeg ligger et eller andet sted, og der er ting, der ikke fungerer,
så vil jeg gerne langt hen ad vejen kunne ligesom klare tingene selv. Selve båden med træ og den panering, det har, det skal det beholde. Men jeg synes, at den del af det, som er essentielt for en båd, som elektronikken i mine øjne er i hvert fald, det synes jeg er vigtigt, at det er i hvert fald up to date, og man ligesom følger med tiden, og de muligheder, der ligger i det, for at gøre tingene nemmere og for sig selv. Altså, udover at man synes, det er fedt, at man bare har et touchpanel, hvor det hele styres fra. Og så synes jeg synes, det er en fed feature, det med, at hver gang du tænder en kontakt dernede, ikke, at du så kan se, hvad er forbruget på den. Ikke? Det synes jeg det er jo kongevigtigt. Det er lige før, jeg synes, det er næsten federe end batteriovervågning. Men også kun næsten. Den ligger lige over batteriovervågningen, og så går batteriovervågningen. Det er helt sikkert.